Hej. Hvis du er med sidste uge i Female Business Mastery, så er det sandsynligvis fordi, at du faktisk interesserer dig for, hvordan kan du skabe endnu mere vækst i din virksomhed? Hvordan kan du sørge for at have et større cashflow af penge ind, som også kan give dig den frihed og de muligheder for enten at gøre flere ting i din fritid, have flere rejser med, sammen med din familie, eller måske investere mere i din virksomhed og hjælpe endnu flere mennesker. Hvis det har din interesse, og hvis du samtidig også godt ved, at det vil være en fordel for dig at have nogen, der hjælper dig med at have snuden i sporet, og du vil blive glad for at få et heppekor, og ikke mindst at få nogle retningslinjer for, hvordan får jeg egentlig bygget den her virksomhed med noget struktur og noget systematik, sådan så at jeg både opgraderer mig selv og min virksomhed, så har jeg noget til dig. Fordi jeg har også stor forståelse for, at hvis du synes, at 12 måneder i et mentorforløb, det er lang tid, og måske er der også noget med, at investeringen, størrelsen på investeringen kan virke, at den er lidt svær, især hvis det du mangler, det er omsætning i din virksomhed lige nu. Derfor har jeg valgt for første gang nogensinde at gøre noget helt exceptionelt. Så hvis du stadig godt kunne tænke dig at få hjælp til at få snuden i sporet, til at få et fantastisk afsæt til at skabe en vækst, hvis du er parat til at gøre en lille indsats hver dag i 3 måneder, så åbner jeg for, at der er 3 kvinder, der kan få lov at få et, kan man sige, komme ind i mentorforløbet og få fuld udbytte af samtlige undervisningsmaterialer, være med på mentorcoachingerne hver evig eneste uge, få præcis den støtte og opbakning og hjælp og sparring, og måske også lidt kærlig spark bagi, som alle andre på mentorforløbet får, men blot for 3 måneder. Og det er selvfølgelig fordi, så er tidshorisonten mere overskuelig, og investeringen er også langt, langt lavere. Hvorfor gør jeg det her? Men det gør jeg, fordi min passion er at hjælpe andre kvinder med at få skabt virksomhed, som virkelig bare er fantastisk. Hvor de får lov at udleve deres passion og deres drøm. De får lov at hjælpe og bidrage til andre mennesker. Men samtidig også, at de laver en virksomhed, der arbejder for dem, frem for det dem, der arbejder for virksomheden. Fordi det giver nemlig frihed. Det giver glæde. Det skal jo være sjovt, ikke sandt? Så hvis du kunne tænke dig at være med på mentorforløbet, ikke i 12 måneder, men i 3 måneder, og stadig få det fulde udbytte i de måneder, du er med, så synes jeg, at du skal klikke på linket hernede, og så lad os tale sammen, om ikke det vil være en god mulighed for dig, som med snuden i sporet, med at tage skridt hver dag, have nogen, der hæpper på dig, der bakker dig op, der respekterer dig for den, du er, og den virksomhed, du har. Så lad os tale sammen. Klik på linket hernede.